har to SOSU-elever, og vi vil gerne spørge om, hvordan dagligdagen er her på SOSU-uddannelsen. Du svarer. Det er sådan meget normalt. Vi har erhvervsfærd og sådan noget, hvor det godt kan være sådan lidt forskelligt med... Alt efter hvilket emne vi har. Ja, det kan være kultur. Altså for eksempel, nu skal jeg på pædagogisk assistent. Okay. Og inde i vores klasse, der er det sådan meget pædagog-ting, der foregår. Så I delt op i... Ja, vi er delt op i to hvilken- klasser. Ja. Hvad har du? Jeg er inde på den med elektronisk. Okay. Ja. Og hvilket forløb er I i gang med? Vi er kun for dem 1. Ja. Okay. Ja. Og hvordan det? Altså, hvad arbejder I med? Altså lige nu, der har vi om sådan sundhed og kost. Og vi har noget om BMI og hvordan man måler blodtryk. Og ja, prøve hvordan det er at være ryger. Og så Ja. kan vi gå med sådan en sugerør i munden og have vand i næsen og sådan noget. For Ja. at se, hvor lang tid vi kan holde til. Så det I siger også, at I, sådan meget, I har meget med hænderne, så det er ikke Ja. så meget, hvis man sammenligner jer med en gymnasie, så er I så meget med i praktisk. Ja. Ja. Eller i praktik. Og rigtig, rigtig meget gruppearbejde også. Ja. Så det er også noget, der kendetegner jeres skole. Ja. At I er sådan meget... Sammen ting. Ja, Det skal Og vi ikke- også være, når vi skal ud på arbejdspladsen. ja, præcis. Men hvad så med... altså, så har I også de samme fag, altså engelsk, og hvad har I der? Vi har engelsk og dansk, ja. Som Almindelige fag. Ja. Og så har vi erhvervsfag. Mm. Og så har vi et fag om studiecenter, hvor vi ligesom skriver log på, at det er lavet i ugen. Hvad så noget med afleveringer? Har I sådan noget? Det har vi også. Ikke så meget, Men ikke så meget. altså, altså jeg har mest haft essays. Ja. Og det er også